Jeg vil gerne prøve at fortælle, hvordan det hele begyndte. Som barn legede jeg ikke så meget med dukker, men jeg fik meget forærende ude i naturen. Hvis jeg fandt en pind, der lignede et eller andet, eller en sten på en badestrand, der lignede et eller andet. Og så nu springer jeg lidt længere, og da jeg blev lidt større, så jeg noget, der hed Mester Jagelteater, og det var med hånddukker, men jeg var ikke så begejstret, for jeg synes, det var så voldsomt. Så springer jeg endnu længere. Da jeg var blevet lidt ældre, så inde i Studenterforeningen havde de lavet en maskekomedie af Aristofanes, som levede år 500 før Kristi fødsel, og det var en hollænder, som lavede maskerne. Og jeg var sammen med min storebror, og så tænkte jeg, det minder mig om, at hvert år så arrangerede min far og mor fastelavn, og det var meget vigtigt, at vi var klædt ud, og vi havde masker, og vi fejrede denne frugtbarhedsfest. Alle de små ting, jeg kunne nævne mange flere, som blev plantet i mig, mens jeg var barn og voksede op, de kom i fuld blomstring i 1962, da jeg tog på en 8-dages tur til London, og tilfældigvis i en turistbrochure så, at der var dukketeater i en krypt. Jeg tog derhen, og der var 40 englændere, og de spillede alle sammen Punch and Judy og Mester Jagelteater. Men der var en trup med en herre, der hed Mr. Philpott. Han og hans kone havde rejst rundt i 30-40 år og spillet folkeeventyr med hånddukker. Så sagde jeg, den verden vil jeg ind i. Jeg kom ned næste dag i det var ikke noget kolossalt lokale, det var et fantastisk lokale i London, hvor der var samlet dukker fra hele verden. Og han skrev med hele verden. Og så anbefalede han mig at gå hen og købe 10 bøger om Østens teater, stangdukketeater, hånddukke, skyggeteater og masketeater. De 10 bøger købte jeg, og så tænkte jeg, da jeg kom hjem, jeg vil begynde at lave hånddukketeater med folkeeventyr. Og det første lille eventyr, jeg lavede selv, jeg byggede selv et lille teater, og så lavede jeg dukkerne med min mor. Og det var, hvorfor drengen løb til nordenvinden for at få sit mel tilbage. Den kom til at hedde Heldig Hans. Og så spillede jeg i en døråbning med hånddukker. Og så blev folk så begejstrede og sagde, der er flere, der skal se det. Og så mødte jeg en malerinde, der hed Hertha K., og hun begyndte at lære sig at lave dukker. Og så mødte jeg en englænderinde, der hed Paulette Møller. Hun var uddannet på konservatoriet i England, var blevet gift dansk, og hun kunne komponere, og så kunne hun også skrive. Vi 3 piger slog os sammen, og så lavede vi forestillinger hvert år. Og på udstillingen i Møstingshus er der ikke de første dukker for Heldige Hans, men der er nogle små dukker, sådan en lille dukke med en lille pind, og så er der ligesom en lille væg med nogle vinduer og nogle døre. Og den lille dukkeforestilling, det var nemlig ikke hånddukker, det var på en lille pind, og så kunne man stikke hånden ud af en lille lomme. Den lille forestilling hed Den Lille By, og den var inspireret af musik af Jean Français. Så det var et poetisk hverdagsliv. Det handlede faktisk om en by, der vågner. Så gik vinduet op. Så gik det andet vindue op. Og så kom katten ud, og så kom den ud, og så kom skorstensfejeren. Og den lille forestilling, som varede 17 minutter, der var andre i Skandinavien, der lavede dukketeater. Blandt andet en svensker, der hed Mikael Meske. Ham havde jeg været op og besøge i Stockholm. Han havde noget, der hed Marionetteateren. Og til en lille sammenkomst, så han den forestilling, Den Lille By, og så sagde han, jeg tror, fruen skal fortsætte med at lave dukketeater. Og så efterhånden så udvidede familien sig, om jeg så må sige. Men hele grundlaget var den skønhed, som jeg så i Østens teater. Det er den skønhed, som vi har prøvet at holde lidt fast i gennem de 45 år, hvor jeg har været kunstnerisk leder af Riddersalen fra 1940 og fra 64 af Jytte Erlestrøms Teater. Og alle de 600-700 medarbejdere, jeg har været heldig at
fået gennem årene. Vi har alle sammen søgt indholdsmæssigt i dukkernes udformning, i historierne, et skønhedsideal og et moralsk begreb, som hedder, her er det under det gode, og det er altid det gode, som skal ske fyldest. Fordi så tror jeg både, at børn og voksne ligesom får en platform, hvorfra at de kan få nogle kræfter, sådan så vi både får vedvarende spirituel energi, men vi får også vedvarende energi i vores fysiske liv, fordi i folkeeventyr og i Østens teater spiller naturen en stor rolle, sådan så vi har hele tiden naturbetragtningen med i vores små komedier, som vi har fremstillet gennem alle de mange år. Men jeg takker for, at jeg fik øjnene op for Østens teater. Ja, jeg kan ikke sige det smukkere. For mange år siden var jeg i Ahmedabad, en by i Indien, som Gandhi havde lavet for, at deres indiske kultur skulle bringes tilbage, eller rettere frem efter englænderne havde været der. Så jeg en film om skyggeteater, hvor inderne i en landsby gennem 1000 år havde gået forbi noget oksehud, og så fandt de ud af, det kan bruges til andet end brugsgenstande. Så gravede de det og lavede huller i det. Og så kom alle de gamle Mahabharata og Ramayana-historier ud. Og den skønhed og den tålmodighed og den kunstneriske indsigt, de landsbyfolk havde, jeg tænkte bare, hvor har vi meget at lære her i Vesten, fordi alting skal gå så hurtigt og bliver regnet ud i timer. Ja, så jeg er meget imponeret af alle de mennesker, som har givet deres liv til at putte mere omsorg og ømhed ind i væsenerne, så de blev væsener. Ja, jeg kan ikke sige det smukkere. For mange år siden så støttede jeg på en vidunderlig historie, som hed, hvorfor pigen ikke ville gifte sig med kongesønnen. Det var, fordi han kunne ikke noget håndværk. Og så blev jo kongesønnen, han blev dybt fortvivlet. Og så sagde den gamle konge, jamen så må vi jo, så kaldte han både snedkeren og altså alt, hvad der var af håndværk, muren ind, og de sagde jo, det tager 5 år, og det tager så mange år. Så blev han jo simpelthen så fortvivlet, fordi han vidste ikke, hvad han skulle gøre. Og så var der til sidst en, der sagde, ved du hvad, jeg kan lære dig at filte, og det tager kun 24 timer, og det er jo forens uld, og det er jo fantastisk. Og så kom han tilbage til den unge pige, som netop er denne unge pige, og så sagde han, jeg har lært at filte. Hej, sagde han så, og så blev de gift. Og hvis vi så går herover, så kan I se et lille udsnit af, hvordan tømmeren så ud, og træskomageren, og kongen med den gamle skovl, og prinsen, og det var folkemængden. Og grunden til, at vi valgte, og Thomas Winkler valgte at lave dukker af det var fordi, det er min egen fars værktøj, som jeg havde i en kasse. Han blev 97,5, og da han døde, så bevarede jeg det, og så lavede vi dukker ud af de der håndværksting af penslen og spalen og skovlen. Og så spillede vi med dem.
gudskelov for kongesøn, at han lærte at filte. Fordi så siger jo den unge pige, da de var blevet, du må altså ud og se til landet og se, hvem vi regerer over. Og skal jeg nu det? Og så tog han ud, og så blev han fanget af nogle menneskeæder. Og så sad han jo dernede, og så tænkte han, jeg får en god idé. Så sagde jeg til menneskeæderen, kunne du ikke tænke dig at få noget rødvin og en god cigar til maden? Og så sagde menneskeæderen jo, så laver jeg den her filtekap, og så kan du gå op og sælge den til dronningen. Så lavede han en filtekap, og så gik han op menneskeæderen til dronningen og sagde, vil du købe den? Og så sagde hun, ja, det vil jeg gerne. Så åbnede hun kappen. Så stod der, jeg fangede en menneskeæder, og kom med det samme og hjælp mig. Og så så red de ud, og så fandt de menneskeæderne og reddede kongesønnen. Og hvad kan man lære af det? Hvis ikke han havde lært et godt håndværk, så havde han ikke reddet sit liv og var ikke blevet en god konge. Snip, snap, snude, så den historie ud. Denne her historie, som jeg har spillet en rigtig mange gange, den hedder Den kloge dronning. Og det er den kloge dronning, der faktisk fortæller kongen om i alt, beskedenhed om, hvad retfærdighed er, så retfærdighed skal fyldes. Det er en vidunderlig historie. Og så bruger man sådan et skab til, at det er kongeslottet, og det er soveværelse. Og hvis så at vi skal møde krofar sådan på vejen, så bor kronefaren hernede, og han taber glasset, fordi han er lidt uheldig, og han kan gå i spagat. Ja. Nå, tabte du glasset? Ja, det går nok. Ja, så han bor hernede i kronen. Og heroppe, han står på kongeslottet, den der siger, så nu er der gæster. Ja, den bliver også kaldt den snedige bondepige. Men det er vidunderligt at spille med trædukker. Det er ganske enkelt, og jeg er lidt mere rå i min dukkeføring, så det passer mig rigtig godt, at jeg har spillet den rigtig mange gange. Ja, det var et lille indblik i trædukkernes paradis. I 1969, da vi 3 piger havde spillet børneteater i nogle år, så ville vi prøve at lave dukketeater for voksne. De dukker, der stod nederst her, det var de første voksne hånddukker, vi lavede til en vidunderlig historie af Molière. Ja, det handlede om tvivlen på doktorens sandfærdighed, men med stor humor. Og jeg kan huske, at til premieren kom der 1, og efter 8 dage kom der 8, og så tænkte jeg, at det kan jo kun gå fremad. Fordi der er mange, der ligesom har tænkt, dukker, det er sådan noget med børn. Ja, men det gør jo ikke noget. Så gik der nogle år igen, og så kan jeg betro jer en hemmelighed, at Karen Blixen var meget optaget af dukketeater. Så i hendes erindringer, vejen omkring Pisa, det er en vidunderlig historie, hun har fortalt, og der redder helten sig ved, at han er inde og se noget dukketeater. Så de øverste 3 dukker er fra en dukkekomedie, hun skrev, der hed Sandhedens Hævn. Og det handlede om, at den gamle gnier, som står der, han sagde, jeg er så færdig, jeg er så færdig. Men Amiane, som står der til højre, hun havde sagt, at i aften sker sandhedens time. Så da han åbnede sine kister, så fløj der flagermus ud, så var han virkelig fattig. Ikke? Og datteren, hun ville så gerne ind på et andet spor, og hendes kæreste ville ikke være journalist, men forfatter.
så lykken skete for dem, der havde det rene hjerte. Jeg kan anbefale at læse Sandhedens Hævn. Den dukke, der står helt yderst, er fra en apokryf-historie, Tobias og englen. Tobias troede, han var blevet blind, men det var bare en due, der havde skidt på hans øjenlåg, så han ikke kunne se. Men han blev reddet af synden, der gik ud og fik gode råd. Ja, det er en vidunderlig historie. Så vi kan jo nogle gange komme ud for noget, hvor vi tænker, og så får vi hjælp fra nogle ydre magter. Ja. Når man tænker på, hvordan skal dukke og historie høre sammen. Der er sket nogle gange i vores lange tid, og sikkert også fremover, at nogle gange så bliver dukken født først, og så kommer historien bagefter. Men det, som vi ofte har tænkt over, det er, hvordan skal øjnene se ud, og næsen og munden, fordi man kan jo gå til Østen, hvor de både kan bevæge øjnene og munden, og de er 15 år om at lære både det ene og det andet, og vi har jo ikke den tradition for os. Så det er meget vigtigt, at man tænker over, hvordan sjælen i dukken skal være. Og i de mange år, så har jeg faktisk beundret de dukkemagere, som har lavet dukkerne, fordi de tænker både på, at nogle gange er det jo dukkemageren, der laver det, og så er det dukkeføreren, der skal bruge den. Der er et meget tæt samarbejde mellem dukkemageren og dukkeføreren, fordi du kan ikke føre en dukke, som du ikke føler dig samhørig med. Det lyder mærkeligt, men sådan er det faktisk. Så derfor skal den både være samhørig med historien, men også samhørig med dukkeføreren. Og det er, altså, man kan bare tænke sig godt om, og så kan man bruge rigtig mange nattetimer til at finde ud af det. Så jeg har faktisk beundret alle de dukkemagere. Så hvis man vælger i sit liv at gøre det, at man vil forløse historien med dukker, så er der en stor gave og også en stor udfordring i det, at det koster mere energi og mere arbejde, når dukkerne skal laves. Der var mange mennesker, der sagde, hvorfor er du blevet så begejstret for at sidde bag en skærm med nogle dukker på hænderne? Og så efterhånden, som jeg fandt ud af det, så svarede jeg, et er, at vi har sjæl og krop, men hvis man tænker over, hvordan man fremstiller dukken, og hvilken historie dukken skal fortælle, så har man faktisk et meget større ansvar over for både børn og voksne, fordi dukken har en magi, som er meget voldsommere, end vi som personer har.
Så derfor er det endnu mere vigtigt at tænke sig godt om, hvorfor man spiller med dukketeater, hvordan man gør det, og hvordan de er. Og den første lærermester, Philpott, som jeg mødte i London, han havde skrevet nogle bøger, og dem læste jeg, og det handlede faktisk om det, jeg sidder og siger. Fordi den fortryllelse og den magi, som dukken har, må ikke misbruges. Jeg kan ikke sige det smukkere. Så man kan kun feje for sin egen dør og vide, at man kan få folk at tale på en meget intim måde. Jeg kan huske en gang på en skole, hvor der var nogle børn, som spurgte til en forestilling, vi havde spillet. Og så var der nogle lærere, der gik forbi. Det er ikke for at sige noget dårligt om lærerne. Så sagde de, kom hellere ind og drik kaffe. De børn, de taler ikke så meget. Så sagde jeg, de har da lige spurgt mig. Så da jeg havde drukket kaffe, så mødte jeg de børn igen. Så sagde jeg, jeg har glemt min taske inde på lærerværelset. Vil I komme og hjælpe mig ved at finde den? Og så sagde læreren, jamen. Så sagde jeg, hys. Så gik jeg ind, og så fandt børnene og jeg tasken. I tasken havde jeg en lille bitte pose med en lille bitte dukke. Vi kan filme nogen, der er lige så små, der ligger derovre. Og så tog jeg den her lille bitte kone op, og så sagde jeg, skal vi ikke lige takke de børn, fordi vi har fundet det? Jo. Kan du være sød at takke børnene? Og så sagde hun, tak. Og så sagde den her lille pige, nej, du må ikke gøre mig så forskrækket. Og så løb vi rundt i lærerværelset, og så sagde jeg, du må da ikke være så uartig. Men det endte godt, og vi lå, og vi grinede, og hun agede dukken til sidst, og dukken sagde, undskyld, den var ikke ret stor. Så kyssede de her 3 børn, der havde hjulpet mig, og så gik jeg ud, og så sagde læreren, jeg er fuldstændig rystet. Hun har ikke talt et halvt år, og nu sagde hun nogle ting. Så sagde jeg, ja, det kunne jeg godt fornemme, der var et eller andet. Og derfor er det meget vigtigt, at jeg afsluttede hele forløbet, så jeg ikke kun gjorde hende forskrækket. Jeg vidste jo ikke alt det, vel? Men at jeg også sluttede det af nænsomt. Det var en lille historie fra virkeligheden. Så vi bør alle sammen tænke over, hvordan ser dukken ud? Hvad bliver den brugt til? Ja, om vi så er teatermennesker, eller vi er private mennesker. Hermed givet videre. Hvor er du smuk? Ja, det er du. Hvad søger du? Søger du noget ud? Ja. Vil du hellere ned til dine? Ja. Du ser ikke ud til at være alt for godt humør. Nej, det kan man heller ikke altid være. Men lad dig, så kan jeg hjælpe dig hjem. Farvel.